Wow, utrolig nok fandt jeg en enkelt sag fra Genner. Og grunden til, at jeg siger wow, er altså, fordi en Genner er en by i Sønderjylland med kun 750 indbyggere. Så jeg havde faktisk ikke forventet overhovedet at finde noget herfra. Men nu skal du høre. Torsdag den 13. juni 2002 kl. 21.45 begik en 22-årig mand en fatal handling. Han havde gennem en længere tid solgt narkotika og skyldte derfor 4.000 kroner til sin kammerat, den 29-årige Brian Tolstrup. Og de navne, jeg nævner her i historien, altså rigtige mennesker og deres rigtige navne, men selvom de har lavet nogle ulovlige handlinger selvfølgelig, så fortjener de altså stadigvæk at få deres navn fortalt igen, for de er jo desværre gået bort efter en forfærdelig hændelse. Men Brian Tolstrup, han havde altså leveret stofferne til ham. Pludselig blev gælden ændret til en dummebøde, og manden skyldte nu 130.000. Det var penge, han ikke kunne skaffe, og han var derfor ret desperat. Derfor ankom Brian Tolstrup sammen med den 18-årige Bernard Sønderskov til en mark ved Genner syd for Hopstrup i Sønderjylland, hvor de skulle mødes med den 22-årige mand, som skulle betale sin gæld på de 130.000. Da de mødtes, troede de den 22-årige mand på livet, hvis han ikke omgående betalte de penge, han skyldte. Den 22-årige mand havde af frygt for sit liv medbragt et oversavet jagtgevær, som han i desperation brugte og skød Brian Tolstrup og Bernard Sønderskov. De blev begge ramt af to skud på klods hold og var dræbt på stedet. Efter episoden meldte han sig selv til politiet og blev anholdt og sigtet for dobbeltdrabet. Onsdag den 18. december 2002 ved retten i Åbenrå blev den 22-årige nu gerningsmand idømt 10 års fængsel for dobbeltdrabet på den 29-årige Brian Tolstrup og den 18-årige Bernard Sønderskov. Statsadvokaten i Sønderborg ankede dommen til skærpelse ved Vestre Landsret, og den 1. april 2003 afsagde Vestre Landsret i Sønderborg den endelige dom til gerningsmanden, og han fik hævet straffen til 12 års ubetinget fængsel for dobbeltdrab. Så man kan altså sige, at det her det er en lidt trist situation, hvor to unge mænd mister livet, og den sidste bliver frarøvet det meste af hans ungdom, dog af egen udåd. Men værst er jo nok dem, som sidder tilbage, for det her er jo reelt set ikke så lang tid siden. 2002. Ja, så er der jo stadigvæk en masse familie, som bliver ramt. Og selvom de måske havde været nogle banditter alle tre, så er der jo ingen, der fortjener at få taget livet fra dem. Så ja, altså Genner havde også lidt krimihistorie at byde på, og heldigvis kun en enkelt sag.